Når jeg har lagt de 2 vatpinde med opvaskemiddel ned i blandingen bestående af frugtfarve og sødmælk, kan man se, at mælken og frugtfarven blandes. Sødmælk, som indeholder en stor mængde fedt og derfor er upolær, vil normalt ikke blande sig med det polære frugtfarve, som består af en stor mængde vand. Dette her, det går opvaskemiddel ind og forandrer, da opvaskemiddel er en emulgator, som består af en fedtelskende del, som hedder lipofil, og en vandelskende del, som hedder hydrofil. Når så opvaskemiddel det bliver tilsat sødmælken og frugtfarven, vil det gå ind og gøre de 2 ting blandbare.